gør det altid. En konge var ked af, hans krone var væk. Han søgte febrilsk i hver afkrog og hæk. Han kunne ikke se, hvad de andre de så. De råbte og pegede, men du har den jo på. Nej, han kunne ikke gøre sin pligt. Han var stadig en ung fjolleræk. Hvis du lytter til folk med forstand, bliver du klog og kan lede et land. Tag den lidt med ro op på sigt, så vil du kunne gøre din pligt. Dit råd tager jeg gerne, men hør nu mit svar. For jeg har også lært noget af far. Jeg mener da virkelig, at jeg kan formå at vide helt klart, om jeg har kronen på. Jeg er klar til at gøre min pligt. Jeg er ikke en ung fjollerik. Derfor må jeg bevise for dig, at jeg ved, at det ikke er en leg. Så du kan se med et blik, at jeg er klar til at gøre min pligt. Far, hvordan kan jeg vise mig, at jeg kan være lige så god en leder som dig? Byen, selvfølgelig. I dag vil jeg mødes med alle byens ledere og sørge for, at de har alt, hvad de skal bruge til at genoprette vores kongeriges storhed. Kan du arrangere det, Armando? Åh, er det hofmarskallen, der skal arrangere sådan noget som det? Jeg er ikke helt vant til jobbet endnu. Jeg kender alle af betydning i Avalor. Jeg skal nok tage mig af det hele. Hvad venter vi så på? Jeg vil lede mit land som den dronning jeg er, og beskytte mit folk og de svage især. Åh, jeg ved, du er både så klog og så god, men det er lidt sværere, end man skulle tro. Jeg tager fat på mit dronningeliv. Åh, Elena, jeg beder dig, bliv snart. Vil du se, at det holder stil? Nej, det er dig, der vil se med et blik. Åh,